Luca. Thank you.
tog. Ah, ja. Har du ikke betalt for den? Nej. Ja, okay. Det fik jeg også lige ud af det. Ja. Lu, kan du nu smitte både mor og kamera ned på din job? Er det ikke kaldt, hvor er det? Er det ikke kaldt, hvor er det? 29. Ja. Det er ingen ting rundt. Nej, okay, så er det selv. Nej, det er lige det. Der er mange faktisk to tjener. Nå, okay. Den ene af dem fik jeg videre ret hurtigt, den anden har jeg først fået at vide nu her, fordi mig og hun er først. De er jo nogle situationer, de kan for mig. Nå, okay. Så det fik jeg aftalt med hende, den kunne hun kunne. Så er det lidt svært at finde nu. Det er lidt svært at finde nu. Ja. Det er sådan, hvad der kan ske. Det var bare den fjerde gang, det er sket. Okay. Så går vi, og det er ikke derude at samle ind. Jeg skulle holde, men det var de to gange, vi rejser den anden.